Hej og velkommen. Hej. Emil og Christian igen. Vi vil lige lave en fyrværkeritest af en kupongfontæne til Hansen, en Stevens Klint raket fra Harald Nyborg og en sådan en stor raket her. Jeg ved ikke hvad den hedder. 2,5 tommer fra til Hansen. Og vi starter lige med den lille fontæne. Og min ven han filmer her. Kan du holde den? Og sådan bare gå lidt med. Fordi så okay, du går lidt med. Yes. Er I klar? Er du klar? Det er godt. Så bare blive stående der. Det er lige bare der. Lidt mere op, lidt mere op. Sådan der. Hold da op. Og det var 35 gram det der. Nu går vi videre til raketten. Emil, film herude mod mig. Er du klar, Emil? Ja. Og husk, det er jo også bedømmelsen for dig. Listen ikke fejler. Bare film på raketten. Op, op, op. Hvad synes du om den? Den var flot. Ja. Og så går vi over til den store 2,5 tommer raket. Er du klar, Emil? Ja. Op, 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 op. Hold da op, den var også undskyld. Det var alt for i dag for mig og Emil. Kom lige hen i lyset. Det var også for i dag. Vi ses. Hej hej.